Alle sammen velkommen til RepairGuide.dk fra Malaga, Spanien. 16 grader er der her i dag, så der er tissekoldt, og det blæser, det blæser en halv pelikan. For ikke så lang tid siden testede jeg nogle Tardo-termostater hjemme i Kastrup til mine radiatorer. Fantastisk, virkelig fantastisk system. Meget, meget lækre termostater. Noget af det lækreste, jeg nogensinde har prøvet. I den forbindelse, der fik jeg sådan en Tardo varmepumpe ting med også til at styre en aircon/varmepumpe. Det har jeg ikke i Kastrup. Men til gengæld i Spanien, i hvert fald her i Malaga-området, der har man jo ikke fjernvarme. Der har man typisk en varmebeholder siddende ude i et landskab til at lave varme. Man har ikke det store brug for varme. Når det bliver sådan lidt køligt om natten i den her periode, så har de typisk et varmeapparat. Eller de har sådan en varmepumpe her, der kan begge dele. Så den skal vi kigge på i dag. Den her Tardo her koster omkring 800 kroner. Jeg lister lige prisen her. Men man behøver altså ikke Tardos Wi-Fi-hub for at sætte den her op. Og det rimede, men man behøver altså ikke den ekstra hop. Man kan købe den her direkte out of the box, så skulle den her altså kun styre ret mange, flere tusind varmepumper. Tardo siger, at man skal bruge en, for at man kan styre sin varmepumpe aircon med det her system, så skal man altså have en aircon-ting med en fjernbetjening, hvor der er et display på. Så det her, det er en Fujitsu. Den sidder i det her Airbnb, som Zoe og jeg, vi lejer i øjeblikket her til den 15. januar. Og der sidder en møntboks, så for at få noget elektricitet på den, så skal jeg så smide en euro i. Nu pakker vi lige den her Tardo op, ser hvad man får i æsken, og så prøver vi at sætte den til i vores app. Så smider jeg en euromønt i den her aircon-ting. Og så får jeg noget strøm på, så kan vi se, om vi kan få lov til at styre den via Tardo her. Meget, meget spændende. Ja, det er jo bare at gå i gang. Skal vi ikke gøre det? Kaffen er klar, som I kan se her. Jeg skal passe på, at jeg ikke smider det ud over det hele. Lad mig lige rykke mit keyboard lidt, så vi kan kigge lidt nærmere på Tardo-æsken her. Ja, sådan ser den ud. Easy peasy. Og i æsken har vi lidt pamflet. Hvordan man sætter det op sikkert. Vi har vores kontrolenhed. Vi har noget poweradapter, noget USB-adapter med forskellige stik på her. UK og så et Europa-stik. Så lad os da lige pakke det ud med det samme. Og så har vi lidt mounting bracket dimser ting. Og så har vi et kabel. Og desværre er det her altså ikke USB-C. Kom nu, Tardo. Altså med sådan nogle moderne produkter her, så vil vi altså gerne have USB-C. Men det er micro-USB. Går nok også, når det først er sat op, så er det jo måske et eller andet sted ret lige meget. Og så skal vi lige her, der er sådan en indentation eller en nedsænkning, eller hvad man kalder det. Så smider vi lige det her stik på her. Klik, klik. Og så kan man route sine... Så kan man route sit kabel her, lige rundt om de her dimser her, og så smide kablet ud gennem væggen, så kan den sidde meget, meget fint på væggen. Og så er der noget kode, sikkert noget installationskode, når vi nu skal sætte den op. Lad mig lige sætte noget strøm til, og så prøver vi det. Tardo! Hej! Lækker display i 4080. Har ingen idé om, hvad det betyder, men det er nok en eller anden form for kode. Men lad os hoppe ind i vores Tardo-app, som du selvfølgelig skal hente og lave en konto hos. Så adder vi et device. Vi har ingen devices installeret nu. Nej, det er okay. Scan device registration detail. Så tænker jeg, at jeg skal lægge en... det gik stærkt der. Smart AC-kontrol, bla bla bla, den hedder 4080 til sidst, det er korrekt. Registrere. Vi har sat kablet i, søger efter enhed. Opret forbindelse til den, ja. Wow, så skete der noget derovre. Connected. Next. Choose your Wi-Fi. Så skal jeg lige finde mit Wi-Fi her på Airbnb. Og jeg ved, at plusseren det er 5 GHz og Aquario 917 er bare et almindeligt 2,4 GHz, QUEL, OK, Connect,
Lad os se, om vi kan få den op at køre. Hovsa, der skete et eller andet der på den lille boks. Og den siger fluebens ting noget med internet. Ja, successfully connected, done. Det var meget, meget nemt. Identifying your AC model. Point your AC remote towards the smart AC and follow the steps. Start. Press on off on your AC remote. Waiting for a signal, så står der rec herop, så trykker vi på on off. Der skete der et eller andet i hvert fald. Press finish install. AC model found. Okay. Var det virkelig bare det? Kunne den ud af det IR-signal finde ud af, hvad for en controller vi havde? Congratulations, you have completed the installation instruction. How easy was this? Det var meget, meget nemt. Where can we approve? No, skip and close. Det var bare perfekt. Ja, så er det helt op at køre rent faktisk. Jeg har min aircon her, som I kan se, jeg kan turn off all rooms. Og så får jeg sikkert en anden. Ja, ja, jeg får en anden confirmation her. Off, bum. Sådan der, og min lille tavle ud på skrivebordet her på min telefon blev altså grå. Lad os prøve at turn it on. Kan vi det her? Vi sætter den til 23 grader. OK. Sker der så noget på min aircon? Det kan være, at jeg lige skal tage den her og pege over mod den her. Jeg skal selvfølgelig have sat den her op, så den infrarødmæssigt kan nå min varmepumpe. Men nu holder jeg den bare i hånden. Så prøver vi lige her igen. Og sige... lad os prøve at skrue ned for den. Kommer der noget signal derovre i det hele taget? Cool. Vi vil gerne coole. Fan. Jeg er ikke manden til sådan noget varmepumpe halløj her. Det. Hov, der skete et eller andet. Ja. Den startede. Jeg fik gjort et eller andet. jeg kan se temperaturen herinde. Jeg kan se humidityen. Der er noget geofencing. Der er air comfort. Vi kan gå i noget energy saving. Home geofencing, som jo altså er en indstilling, som gør, at hvis man forlader hjemmet, så ser Tardo her, at man er smuttet, og så kan den slukke ned for systemet, sådan, så du krutter en masse el af. Lad os lige gå tilbage til... Lad os lige prøve at skrue den her heat op til fuld smadre. OK. Den sagde bip derovre, og så står der 30 her på mit display. Og selvfølgelig er der noget smart schedule, man kan gå ind og sætte op her på forskellige dage og tidspunkter, afhængig af, hvornår man nu er i sin kolonihave eller sommerhus, eller hvornår man er hjemme. Jeg får da i hvert fald sendt nogle signaler til den her blæser her. Jeg ved selvfølgelig ikke, om den fungerer, som den skal. Det skal jeg ikke kunne sige. Og kommer ikke rigtig noget varme ud af den. Måske har man slået det fra inde i settingsene, fordi det er sådan et Airbnb, det her. Ja, jeg vil faktisk gerne have noget varme, men så lad os da bare gå over på noget fan. Ja, jeg er ikke så velbevandret i sådan noget varmepumpehalløj her. Der er næsten alt for mange knapper til mig til at finde ud af. Jeg tror heller ikke, at den her varmepumpe er helt i topstand. For jeg har prøvet fjernbetjeningen før, og der var nogle funktioner, jeg ikke kunne få til at fungere. Men pointen var med det her jo, at sætte det her Tardo varmepumpe remote op, og det må jeg så sige, det spiller fint. Imponerende, at Tardo bare på IR-signalet rent faktisk kan finde ud af, hvad for model jeg har. Det synes jeg var lidt imponerende. Nå, nu fik jeg lige sat systemet op her på væggen. Man kan selvfølgelig også styre den her varmepumpe via displayet, og den virker rent faktisk. Den kan faktisk varme. Den skulle bare lige i gang.
Jeg kender jo ikke sådan noget system her, men man kan lige tabbe på displayet her, og så kan vi gå i heat for eksempel, og det burde også reflekteres. Hvis vi lige skruer op, så burde det reflektere sig på appen. Vi giver den bare fuld smadre. Oh. Jeg ved ikke lige, hvad jeg fik trykket på der. Jeg fik trykket på et eller andet, der sendte et signal. Vi prøver lige en gang til. Vi vil ikke kugle. Vi skal over i heat, ja. Og så skal vi have 28 grader. Så burde det blive reflekteret på skærmen deroppe. Hvis den tænder, altså. Der skal et eller andet over på varmepumpen, kan jeg høre. Der. Der blev den orange på skærmen, som I kan se på min mobiltelefon. Så det, jeg sætter på den her display på Tardo, det reflekterer selvfølgelig ind i appen, og så begynder varmepumpen altså at varme op, eller cool down, eller hvad man nu gerne vil have det til. Og man kan altid lige tappe på displayet og se, hvad den givne temperatur er, og hvad man har sat den til. Lad os prøve at sætte den til 26. Hvis vi går tilbage på displayet, og så kunne jeg godt tænke mig, ikke heating, men så går vi baglæns. Så tror jeg, vi får noget cooling. Off, cool der, og så skal vi lige have sat en grad. Der skal være 19 grader her i rummet. Sådan der. Så burde det også blive reflekteret op på Tardo-appen. At den, nu fik jeg i hvert fald sendt signalet, kan jeg høre. Og der, der blev den blå op på appen. Cooling to 19 grader. Og vi har altså 23,6 pt i rummet. Ja. Bare lige en ekstra note, at det spiller sgu ret godt det her, det gør det altså. Super lækkert system. Kig i beskrivelsen dernede efter link, og gå selv ind og kig, hvis det skulle have en nogen interesse for jer. Og bortset fra det, så har du altså også webinterfacet fra Tardo, så hvis du ønsker, kan du altså styre det her via din computer. Det synes jeg er ret fedt. Der er alle de her settings og sådan noget, det er ikke interessant. Jeg kunne godt tænke mig at gå ind i min app her, og så lige skrue op for temperaturen. 28 grader kunne jeg godt tænke mig. Lad os høre, om der kommer et signal derovre fra. Ja, jeg kan høre min aircon derovre, den registrerer, at der bliver sendt signal til den. Så det er altså også en mulighed at styre det hele via sin webapp fra Tardo, så man har masser af muligheder. Og det her er jo 100% kompatibelt med Homey også blandt andet. Rigtig, rigtig lækre systemer fra Tardo. Jeg sætter selvfølgelig den her op over i vores nye lejlighed snart. Så kan det være, at vi lige vender tilbage til det her. Men omkring en... Ja, jeg kan altså ikke huske prisen. Jeg linker til det ned i beskrivelsen hernede. Det er gennem ProShop. Omkring 800 kroner for sådan en varmepumpestyring til din kolonihave eller til dit sommerhus. Så kan du altså hjemmefra lige bup, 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 sætte en given temperatur, du gerne vil have. Om lørdagen, når I nu kommer i sommerhus, eller hvad I gør, kl. 12, jamen så er der altså den temperatur, som man har sat der. Det er ret fedt, at man kan styre sin varmepumpe / aircon langt væk fra. Det var alt fra Repair Guy i dag. Kan I have en fantastisk uge. Jeg er hjemme i København igen den 22. december, altså på fredag midnat. Og så skal jeg holde jul med mor, far og lillebror. Så det kan være, at vi ses snart igen, og så bliver det altså i Kastrup. Ha' det godt. Hej hej.